Klarer du den? Lige indtil videre gør jeg. Jeg dør dog nu. Jeg er over på din boner, hvis du kan prøve at tage chase. Du fucking dør ikke, bitch. Okay, det var en ret nice måde at tage chase på det der, Oliver, nok af mig. Du hopper lige ind foran.